vi havde oplevet granat og falde også faldt tæt på os tidligere, men her kunne vi lige pludselig se, at de faktisk skød sig ind på vores kolleger. Jo nærmere vi kom magtleje, jo voldsommere blev spændingen omkring os. For hver checkpoint tog det længere tid at komme igennem. Og ganske kort tid før magtleje, der får vi at vide, at vi ikke kan komme ind. Og vi forhandler så lidt frem og tilbage. Og så bliver kompromiset, at vi må ikke tage de pansrede mandskabsvogne med ind i magtleje. De skal blive uden for byen, og vi må kun køre ind med vores lastbiler. Og det accepterer vi så, og så kører vi så videre. Og det er sådan, at den ene, der er to veje ind i magtleje, går igennem en 1100 meter lang tunnel, og den her tunnel skulle vi så igennem. Og vi vælger så at køre igennem med de her 10 lastbiler, parkere dem inde i tunnelen, og så vælger vi at køre to køretøjer ad gangen ind mod varehuset for at unloade, for at være så lille et mål som muligt, hvis vi kommer under beskydning. Og jeg er så med den første lastbil, der kører ned, og der var det sådan, der var det altså, der var våbenhvile, da vi kørte ind, der blev ikke skudt, da vi kørte ind, men der var ingen mennesker på gaderne, og så ved man godt, at det er at det er en spændt situation. Så den fik alt, hvad rammer og tøj kunne holde, og igen, ikke almindelige veje, men via et jernbanespor, som vi simpelthen kørte på ind til varehuset, hvor vi, altså byen var sønderskudt, hvor vi unloader, lynhurtigt kommer ud, kører tilbage med vores to lastbiler, og så står vi og kigger ned mod vores kolleger, som kører på det her jernbanespor ind mod varehuset, og pludselig begynder det at falde ned med, vælte ned med granater. Og vi havde oplevet granat og faldt tæt på os tidligere, men her kunne vi lige pludselig se, at de faktisk skød sig ind på vores kolleger. Og vi tror, at det er mortergranat, altså en granat, der går op og falder ned og rammer os. Så derfor tror vi, at vi er i sikkerhed inde i den her tunnel, hvis vi sådan lige rykker os lidt ind og står bag ved nogle lastbiler. Så lige pludselig så springer der en granat lige op over tunnelmundingen. Og man kan stadigvæk den dag i dag se, hvor granaten den har er ramt. Og der begynder vi at løbe længere ind i tunnelen, og jeg løber selv en, jeg tror 70-80 meter ind i tunnelen, hvor der så ligesom er, hvor fordi vores lastbiler står, som de står, jamen så skal man ligesom kante sig gennem to lastbiler, og der er ikke, det er ikke bare os, der har søgt tilflugt, men det er også en lang række civile. Så der opstår ligesom sådan en flaskehals. Og der står jeg, og der kommer en kroatisk soldat hen til mig, og det var sådan, altså, adrenalin, den pumper ret hårdt der. Og så siger jeg til ham, vi skulle have en smøg. Så jeg giver ham en cigaret, han tager cigaretten i munden, og jeg tænder hans cigaret, eller skal til at tænde hans cigaret, da lige pludselig bliver kastet om kul. Jamen det næste, jeg ligesom opdager, det er, at jeg ligger inde under, halvvejs inde under en lastbil, og den her kroatiske soldat, han ligger oven på mig. Han har med meget stor sandsynlighed reddet mit liv, fordi han har stået mellem mig og granaten, der eksploderer, men det har kostet hans liv. Han er dræbt på stedet. Det kan jeg mærke, da jeg rører ved ham, og kan også se det. Jeg får ham skubbet væk, og begynder så at kravle længere ind under lastbenen for at komme i sikkerhed. Jeg er jo bange for, at jeg har et åbent benbrud, fordi jeg kan mærke, at der er hårdt, der stikker ud af mit venstre ben. Og så prøver jeg at lave en kompresforbinding der. Og tankerne går løber igennem og siger, er der nogen dernede, som der kan være farlige, så jeg kan bløde for meget. For jeg kan ikke mærke noget. Jeg kan mærke, at der løber blod ned i mit ben. Jeg kan mærke, at der løber blod ned i min arm. Jeg kan ikke mærke smerte. Jeg kan ikke mærke, hvor meget jeg bløder. Så det, jeg husker bedst, det er, det som en støvlag, der løber der blod ud, en deciliter eller to. Jeg føler, at det ser ud som om. Og så tager han en stor tang, og siger, nu skal jeg lige bide tænderne sammen. Og så hiver han til, og så kommer han ud med sådan et langt granatsplint, som han borer sig ind i mit ben. Så det var ikke et åbent benbrud, men det var en granatsplint, der havde borer sig ind i mit ben. Og så er jeg også blevet ramt i øjet af en granatsplint. Og det er sådan lige det, der lige pludselig bliver omdrejningspunkt, for de andre, det var bare kødsår. Men de får så fjernet en lille bitte granatsplint på 3-4 mm, som man borer sig ind i mit øje.
Og lægen der, hun tager så lampen frem igen, og så kan jeg ligesom ane sådan, når hun nyser, så kan jeg ane sådan en sort prik. Jeg kan ikke se, når man kan se en sort prik, det siger jeg så til hende. Og så siger hun, så spørger jeg, hvor stor er sandsynlighed for, at jeg mister synet på øjet, og så siger hun 50-50. Så jeg lige pludselig, da jeg hører en dansk stemme, så er det Torben Lund, som er kørt med nødhjælp for dansk flygtningehjælp, og Torben er soldat og også uddannet falkredder. Men Torben kommer og tager sig godt af mig, taler med mig, får mig smut ind i noget krigen der, så når man er blevet ramt af en granat, så er det ligesom at blive sandblæst. Man har masser af små stenkorn og andet inde overalt. Og så går der noget tid, og så kommer Niels Bunde, min chef, tilbage. Han er kommet ud fra magtlejre og kommer med den hårde besked, som jeg jo godt vidste ville komme. Men han sætter navn på, hvem det er, vi har mistet, og det er Jimmy og Niels og vores tolk, Billig, og det glemmer jeg aldrig. Det var så sådan, at min mission i Bosnien, den endte.